Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Ricosta. Her fandt en super fin blå sko, som er rigtig god som de første begyndersko. Den er lavet i Nubuk, lækker blød i skinnen, og så har den de lyse stikninger. Den er nem at komme i med to velcro-remme her, og så rummer den rigtig godt ned i bredden, men også op over bristen her, så den kan åbnes godt op. Indvendigt er den skinfodret hele vejen hen, og har nogle lækre bløde skinsåler nedenunder. Bunden her, fleksibel og blød, og selvfølgelig stødeabsorberende. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.